Jeg skal lige spørge dig, Simon. Nu har du været inde her i nogle timer og snakker med et af dine måske vist, jeg skal sige yndlingsemne. Hvordan er det så at mærke sådan responsen fra alle de her mennesker? Det er fedt. Man bliver bestyrket i, at man går den rigtige vej. At der er nogen, der vil det samme. Og det er jo sådan, politiske forandringer starter. De starter ved, at der er en gruppe mennesker, der sætter sig for, at der er noget, der er vigtigt. Og mere vigtigt end noget andet. Og så peger den retning. Men noget af det, jeg lader mærke til, Simon, det er, at du er åbenbart ikke for stor til også at rose. Vi skal lige have en dame forbi her. Noget af det, jeg lader mærke til, Simon, det var, at du er jo ikke for stor til at rose kandidaten for Alternativet. Nej, jeg synes, han er en ny, dansk spændende politiker, der har nogle potentialer, som jeg synes er rigtig væsentlige at holde fast i. Jeg håber virkelig, han bliver valgt. Jeg er interesseret i løsninger og saglighed, uanset om man er socialdemokrat, eller man er venstremand, eller man er fra Alternativet, eller man er fra Liberal Alliance, så handler det om at finde de rigtige løsninger. Og når jeg ser på Rune, så er det min opfattelse, at det er sådan en politiker, jeg har overfor mig. Så jeg kan spørge Alternativets kandidat, hvad du har fået indtryk af at være her i dag? Jeg synes, det er rigtig dejligt at fornemme den store interesse, der er for det her emne. Og i virkeligheden er der også så mange, der faktisk forstår, hvad det handler om. Det synes jeg er rigtig, rigtig dejligt. Og jeg kan godt lide også de kritiske spørgsmål til lige at få diskuteret, hvad er det for en effekt, det vil have på de private banker. Kan de stadig fungere, hvilket vi har snakket om? Det kan de godt. Hvad er det for en effekt, det vil have på erhvervslivet? Hvad er det for et erhvervsliv, vi faktisk kan muliggøre ved at nytænke pengesystemet? Men mange flere små og mellemstore virksomheder, mere mangfoldighed. Og det synes jeg har været rigtig spændende nogle gange at blive spurgt ind til, for det giver mig også mulighed for lige at tænke det igennem og få svaret ordentligt på det. Men jeg tænker også, nu sidder du jo så sammen med en socialdemokratisk kandidat fra det indre by. Ja. Og jeres parti, I tager jo også udgangspunkt i at vil stemme på Helle Thorning. Ja. Dermed også en partifælle til kære Simon, der sidder ved siden af. Ja. Tror du, I kunne samarbejde i Folketinget for eksempel om at ændre på det her pengesystem? Ja, selvfølgelig. Og selvfølgelig også med SF. Jeg ved, der er nogen, der er interesseret i forslaget der. Og generelt vil vi jo bare samarbejde med alle dem, der har lyst til og modet til at få mod på min t-shirt. Altså til at prøve at nytænke systemet og diskutere, om kan vi ikke indrette samfundet på en måde, der bedre gavner befolkningen og mere bæredygtigt. Jeg synes, det er rigtig fedt at Simon til det her. Stor credit.